Nu vil jeg så gerne vise jer facit til opgave 17 på side 87, så jeg skriver side 87, opgave 17. Den siger, at diagrammet viser resultatet af en dansk prøve i 7. Y, og opgave A, den siger, hvor mange elever er der i 7. Y. For at løse den opgave, så skal jeg bruge mit pindediagram herude til højre. Og det skal siges, at det her pindediagram, det er lavet en lille smule forkert, ligesom jeg har fortalt over i klassen. Alle stregerne, eller alle ting her på diagrammet, skal gerne være rykket et felt længere til højre. Så hvis det er lidt mærkeligt, det jeg gør, så er det altså fordi, at det ikke er helt rigtigt, det her trappediagram. Jeg tror, jeg kalder det trappediagram. Godt. Så kan jeg se, hvor mange elever er der i 7. U. Det kan jeg sådan set aflæse på toppen af mit trappediagram, og det beskriver min summerede hyppighed. Så det er bare at kigge her, og så kan vi sige, at der er altså 23 elever i 7. Y. Opgave B, den siger så, hvor mange elever har fået 1 point. Og for at se det, så kigger vi på vores trappediagram. Det er så den her lodrette streg, som beskriver hyppigheden for dem, der har fået 1 point. Og den går altså fra 2 til 6. Så hvad er forskellen på 2 og 6? Så skriver vi 6 minus 2. Der er forskellen 4. Så der er altså 4 elever her, som har fået 1 point. Så spørger de om i opgave C, hvor mange har fået 2 point, 3 point, 4 point og 5 point. Så vi skriver her 2 point, 3 point, 4 point og 5 point. Hvis jeg igen vores trappediagram, den her lodrette linje beskriver altså, hvor mange der har fået 2. Så det er fra 6 op til 13. Fra 13 minus 6, det giver 7. Så der er altså 7, der har fået 2 point. Så ser vi på den lodrette streg, som beskriver, hvor mange der har fået 3 point. Den går fra 13 til 19. Det er altså 19 minus 13, det giver 6. Så der er 6 elever, der har fået 3 point. Så ser vi, hvor mange der har fået 4. Det er den her lodrette streg. Den går fra 19 til 22. Herude på vores y-akse kan man se, det er fra 19 til 22. Så vi siger 22 minus 19, det giver 3. Så der er 3 elever, der har fået 4 point. Og så ser vi, at der er den her lodrette streg, som beskriver, hvor mange der har fået 5 point. Og det er altså fra 22 til 23, og det er altså 1, der har fået 5 point. Opgave D skal vi springe over, så vi tager opgave E i stedet for. Den siger, at vi skal lave en hyppighedstabel over pointfordelingen. Så vi laver vores x, som er vores observationer. Man kan få 0 point, man kan få 1 point, 2 point, 3 point, 4 point og 5 point. Og så er vores hyppighed, som er h af x. Og vi kan se her til at starte med, at der er 2, der har fået 0 point. Så i opgave B så vi jo, at der var 4, der har fået 1 point. I opgave C havde vi set, at der er 7, der har fået 2. Og vi kan se, at der er 6, der har fået 3. Og vi kan se, at der er 3, der har fået 4 point. Og vi kan se, at der er 1, der har fået 5 point. Så laver vi også lige vores summerede hyppighed. Så vi stiger stort H af x. Og den summerede hyppighed for x, den er altså bare de 2, fordi der er kun 2. Så er det 2 plus 4. Vi siger det er 6. Det er altså 6 elever, der har fået enten 0 eller 2. Så er det 6 plus 7, det giver 13. Så det er altså 13 elever, som enten har fået 2, 1 eller 0 point. Så siger vi 13 plus 6, det giver 20. Det giver 19. Og 19 plus 3, det giver 22. Og 22 plus 1, det giver 23. Og vi ender altså med 23 som vores summerede hyppighed, og det kan vi også se over på vores trappediagram, at det er rigtigt. For på trappediagrammet, der er det vandrette streg, det beskriver den summerede hyppighed, og den lodrette streg beskriver hyppigheden for hver observationerne. Og så er spørgsmålet til sidst i opgave F, hvor mange point har de fået i gennemsnit eleverne. Ligesom vi gør op på 16, så laver vi her en kolonne, som hedder x gange h af x. Det gør vi simpelthen, så vi kan se, hvor mange point eleverne har fået til sammen. Og da der er 2 elever, der har fået 0 point, det giver 0 til sammen. Og jeg kan allerede se her, at mit regneark flytter ud for mig. Det var da smart. Der er altså 0, der har fået 2 point. Så er der 4, der har fået, eller så er der 1, der har, 4, der har fået 1 point. Så er der 7, der har fået 2 point. Der er 6, der har fået 3 point. Og der er
3, der har fået 4 point, og så en, der har fået 5 point. Og for kan vi lave her, lægge alle de her tal sammen. Lægge alle de her tal sammen, eller bare plus dem. Og vi kan se, at tilsammen har eleverne fået 53 point. Så vi går tilbage til vores opgave F. Så de har altså fået 53 point til sammen. Og da de var 23 elever, så dividerer vi altså de 53 point med 23 elever. Og vi får, at de i gennemsnit har fået 2,3 point. Det var facit til opgave 17. Jeg håber, I kan forstå, ellers må I spørge mig over i klassen eller se den en gang til.